Foreigners and Friendship, a radio program with work in progress and conversations with artists and activists located along a vertical line from Nordic storytelling, crossing the multicultural Mediterranean Sea, heading towards the northeastern shore of Victoria Lake and preparing for a long walk through Bantu heritage all the way to Transkei region in the Eastern Cape, South Africa. Welcome into our horizon. Du lytter til Fremmedhed og Bekendtskab. Et radioprogram for den vanvittige, den venlige og søde, men også for de onde, for dig. Velkommen til vores horisont. Der vil altid være en indledning og en afslutning på engelsk. Mange af samtalerne vil være på engelsk, eller det sprog, som falder mest naturligt. Ellers opererer vi foreløbig mest på dansk. Vi er in my footstep, et menneske, som skriver digte og anmeldelser på steder, hvor tilfældet opstår. Du kan vælge at følge i fodsporene. Vi tager intet ansvar for følgevirkninger. Og White African, som har et skæbesmangert og konfliktfyldt forhold til sit eget navn. Men han er en mand, der mener, at man bør være taknemmelig for et navn, der er blevet indgivet. Og derfor har han valgt at beholde det og lever i en modsætning. Et sted, der ikke giver mening og bevæges af kræfter på tværs af verden. Endelig Morten Ranum, der er svær at definere. Knap nok et menneske, føler sig mest hjemme i selskab med sort lesbisk erfaring. Men en kvinde er der næppe tale om. På alle måder et tvivlsomt subjekt. Endelig får vi indimellem også selskab af Maria Isuel og Markus Netter. Maria rejser gennem et Europa, der ikke rigtig eksisterer. Hendes mand, Markus, er som hans navn antyder lidt af et mysterium. Sæson 5, del 3, episode 27. Bliver vi nogensinde træt af at tale imod kontinental fornuft? Måske det mest radikale og politiske, som man kan foretage sig. Vi må holde op med at sige Afrika. Morten Ranum har netop indsendt en ansøgning om et udstillingskoncept om afrikansk kunst, blandt andet, men med et twist i samarbejde med Adola Rogers og Tav Højgaard. De kender hinanden fra tidligere, så det burde ikke komme bag på nogen. Vi vil senere komme tilbage til det kontinentale og til Palæstina. Egentlig er centrum for denne udsendelse Vandringer ved Halsø, under et ophold på Hal Hovedgård, hvor vi endnu en gang fik refugiets DNA at føle. Ikke kun Halsø, men også vandfaldet ved Niels Bugges Kro og Valdemars Skanse, hvorfra Valdemar Atterdag erobrede Hals Slot. I denne tid, hvor Palæstina igen er på alles læber, er der mange, som råber op på Instagram om, at hvis du ikke handler nu eller giver din mening aktivt til kende, så er du en del af problemet, fordi du med din stilhed og neutralitet godkender overgreb i Gaza. Gad vide, hvor I alle sammen befandt jer under alle de andre overgreb verden rundt, som foregår konstant. Den, der styres af andres tydelige markerede dagsordner, er en amøbe i et glas. If you have ever wondered what you've done during American slavery, the Holocaust, Canada's genocide against indigenous people, and the civil rights movement, look at whatever you are doing now for Gaza and Palestine. A poster in a demonstration. If you are neutral in situations of injustice, you have chosen the side of the oppressor, Desmond Tutu. Der er ikke noget forkert i citaterne, eller de intentioner, der ligger bag dem.
men de fremsættes som oftest ved særlige lejligheder, hvor det ikke kræver særlig meget af afsenderen eller er svært. For vores eget vedkommende har vi valgt at tale om, argumentere imod og bekæmpe apartheid, ikke kun i Palæstina, men hvor end den grusomhed udspiller sig. Og vi gør det ikke kun, når den offentlige debat er åben over for at lytte til vores synspunkt, men altid, uagtet hvor meget vi bliver ignoreret og forsøgt gjort tavse. Gammelhal. Halområdets første store borg bliver aldrig bygget færdig, men voldsted og navn står tilbage. Det første hal er en borg, der aldrig blev bygget færdig. Tilbage står en mægtig borgbank med en diameter på 80 meter omgivet af en tør voldgrav. Udgravninger har afdækket krampestenskælder og to hypokauster ovne til datidens gulvvarme. Men selve murene til borgens bygninger bliver aldrig rejst. Ingen ved, hvem der påbegyndte en borg ved bredden af Halsøen. Klaveret spiller ikke. Klaveret spiller ikke. På hal er der ikke noget klaver. Her er ikke noget klaver. Mine piano sessions er slut. Der er ingen piano session. En bille i græsset kan også gøre det måske, men ikke på samme måde. Der er ikke noget klaver. Ja, der er et klaver. Der er et klaver, men det må ikke spille. Det spiller ikke. Klaveret spiller ikke. Og en bille i græsset er ikke det samme. Bille i græsset er ikke det samme, og bilerne på parkeringspladsen er gået i stå. De er gået i stå og står selv stille. Til hvilken nytte? Træernes kroner, de store kroner, har også ret til at være her. Vi er et blad. Vi er et blad, der tændes. Et blad, der står lige så stille. Det krøller sammen og er brunt. I græsset, det er efterår. Efteråret står som en mur i mit hoved. Mit hoved er også en mur over for noget. Det er i mit hoved, at disse tanker opstår. Men jeg er ikke blot en tanke. Jeg er også noget andet. Noget mere og noget kraftfuldt, svulstigt. Ja, jeg er jo ikke det, jeg siger, men noget helt andet. Det er sådan, vi kan spille på klaveret. Vi spiller på klaveret og lader som om vi spiller på klaveret. Kan vi spille på klaveret på en måde sådan, at det lyder, som vi tror et klaver skal lyde? Der ligger en pære i græsset. Pæren er skåret over. Pæren er en overskåret pære. Niels Bukkesborg. Den navnkundige ridder købte hal og byggede en borg. Men hvor lå den? Et dokument fortæller, at ridder Niels Bukke over 1300-1358 købte hal i 1346. Her byggede han en borg, men hvor borgen præcis lå, har der længe været usikkerhed om. En arkeologisk udgravning 2008 på gårdspladsen af Hals Slot afdækkede en stejl tørveopbygning, der langs foden var kantet af solide egepæle, som er årringsdateret til vinteren 1347-48. Det slår entydigt fast, at det var her Niels Bukke byggede sin borg. En koalition af jyske stormænd gjorde oprør 1357-1360 mod kong Valdemar Atterdag. 1320-1375. Efter mislykkede forhandlinger i Slagelse 23. december 1358 drog de hjem over med frit lejde. I færgen i Middelfart faldt Niels Bukke og mindst to andre jyske riddere i baghold og blev dræbt.
Han overgik ved Niels Bugges død til datteren Elisabeth og hendes mand Gottschalk Scharpenberg, som 1368-73 deltog i endnu et jysk stormandsoprør mod kong Valdemar Atterdag. Kongen belejrede og erobrede Hald i 1372. Her står vi ved udsigten til Valdemar Atterdag, Valdemar Skanse, der hvor han forsvarede Hald Slot. Vi går i den retning og ser den lille skanse, som er det første vi møder, når vi bevæger os hen imod Hald Slot. Kan vi tro på, at der sker noget her i den gamle del af Danmark? En sø og hærvejen, der snor sig ved søens nordlige bred. De gamle krogede træer. De gamle krogede træer gør også noget ved min måde at være menneske på. Jeg er også et kroget træ, der organisk indgår i en verden, jeg ikke helt forstår, men gerne vil være en del af. Et tørklæde i græsset ligger og skinner og er rød som aftensolen med hvide pletter på. Hvad er det, jeg ser? En ko, en hest og endnu en ko på toppen af bjerget foran Hald Slot. Jeg ser en ko og en hest. Hesten og koen nærmer sig hinanden. Hesten og koen er det samme menneske, men ikke rigtig noget menneske. Koen og hesten, køerne og hesten, koen og hesten går ned langs bakkens skråning og når ned i dalen. Nede i dalen står de og kysser. Der er en hest på bakken. Hesten står på bakken, og den er ligeglad med, hvor den står. Den står på bakken foran Hald Slot. Jeg træder på stien. Det er mine fødder, man kan høre, når jeg træder på stien, og stien træder op mod mine fødder og løfter dem hen ad stien. En luftig bevægelse med hestene på bjerget i horisonten. Det er ikke, som vi troede det ville være. Vi vil gerne have været her og siddet og spillet på piano, men i stedet for står vi og kigger på hestene på bakken foran Hald Slot. Der er et lidt forvitret nøgent træ til den ene side, og et stort, vældigt trækrone til den anden. Nu går vi ned mod Hald Sø. Det blanke spejl står klart mod himlen. Og himlen er broget og grå, og tåget og tung. Det blanke spejl over Hald Sø skinner mod himlen. Deroppe er der rigtig mange finurlige historier og fortællinger om den verden, der bliver genspejlet op i himlen. Det nøgne træ på bakken foran Hald Slot strækker sine krogede arme ud i universet.
Vi går nu langs Halsø. Halsø med de lange, krogede træer. Træerne vokser over vandet og under vandet. Og bevidner, at så mange ting foregår lige over overfladen og under overfladen. Vi forveksler den ene side med den anden. Træerne dør, og nye træer opstår på deres mugne overflade, deres myrnede hud og barken, der falder af. Bladene på træerne, grenene, nye skud og vandet i Halsø spejler det ene blad ind i det andet. Den ene gren i den anden, et stykke bark falder af, og et nyt opstår. Jeg spejler mig også i vandet i Halsø, og vandet i Halsø spejler sig i mig. I en vild organisk mekanisme, hvor jeg fortryller mig i vandet i Halsø, og hvor vandet i Halsø fortryller alle andre sære skabninger, som går forbi lige her, hvor vi står og går lige nu. Vi står og går og har gået her lang tid i en gul plet på barken, og barken på den gule plet, så de forsvinder i hinandens intethed. Vi er intet. Vi er mere og intet og alting og intet. Især intet er vi, og mere end det. Et klap mod kinden i spejlet på Halsø. Halsø, hvad er det, der ligger dernede under spejlet i Halsø? Er det bare en skabning fra sine tider eller fra vår og efterår, som allerede er gået til grunde, og noget nyt opstår, og en fugl synger over vores hoveder? Den krage. Den krage, vi kan ikke lide den krage. Den lyd, kragen har, er ikke en lyd, vi har lyst til at lyde eller høre eller spille på klaveret. Men klaveret på halv hovedgård er dødt. Træer og blade, træer og blade, visnede blade, fugtige blade, grønt mos i Halsø ved siden af Val Halsø, en romantisk have. En romantisk have, en bænk i haven og en slag på huden, når vi går i den romantiske have. Her er et romantisk i den romantiske have, det er spejlet over Halsø, der romantiserer. Det er Bugges Kro, som ligger i horisont og krydser klinger ved vores forestilling om, hvad der er ved Halsø. Halsø og et gammelt træ, der er væltet. Det gamle træ er væltet og ligger nu halvvejs nede i Halsø og har kontakt med det, som er under overfladen og over overfladen og i overfladen på Halsø. Jeg har allerede sagt alt for meget. Jeg har spillet alt for meget. Tangenternes hud er en hud, som jeg ikke kan trænge igennem. Den står bare der og ligner sig selv. Tangenternes hud. Det er det lille porøse. Den lille porøse overflade, som jeg ikke kan trænge igennem, som mine fingre begærer, og huden på tangenterne trænger sig ind på mit domæne og vil gerne have fat i mine fingre, men vi er uadskillelige. Vi er
forskellige fra hinanden. Vi kan ikke få kontakt. Der er ikke nogen kontakt, og det er træet og halssø, der ligger mellem tangenternes hud og mine fingre. På trapperne kravler mine fingre op og tror, at trapperne er tangenter på et flygel eller et piano eller et andet instrument, som vi skulle have spillet på her på Hald Hovedgård, men det kunne ikke lade sig gøre, fordi huden, tangenternes hud og mine fingre ikke har kontakt. Der er noget mellem min hud og tangenternes hud, som ikke kan få pianoet til at spille. Klaveret spiller ikke på Hald Hovedgård. Det spiller ikke. Det står i et hjørne og ryster. Den kølige rystelse og det blanke spejl over halssø. Vandet er koldt. Vandet er koldt. I vandet fryser vi til is. Det er derfor, at tangenterne ikke spiller. De har sat sig fast i klaveret. Om vinteren er der ikke plads til pianosession på Hald Hovedgård. Vi er på Hald Hovedgård. Og der er en bille i græsset, der vælter frem og krydser klinger med græsset og bladene. Hvad skal det egentlig betyde? Jeg forstår det ikke. Jeg forstår ikke, hvad der sker her. Valdemars skanse. Magtkampen mellem kongen og de jyske stormænd satte sig i et varigt spor på Hald. På marken nordvest for Hald og slotsruinen piger en banke fantasien. Folkeviden kaldte den for Valdemars skanse, men senere udlagde historikerne den som den ældste borg på Hald. Men den endelige stadfæstelse og placering af Niels Bugges borg er det klart, at banken er et belejringsanlæg. Her kan kong Valdemar Atterdags store kastemaskine have stået, da han belejrede borgen i 1372. Arkeologer bekræftede i 2018, at der aldrig har stået bygninger på dette sted. Der blev ikke fundet stolpehuller, fundamenter eller andre bygningsbrug. Til gengæld kom 7 spidser til armbrystpile op af muld, og de fortæller historien om den militære aktivitet, som førte til kongens overtagelse af Hald. Morning walking poetry improvisation. Morning walking, walking the morning. Walking the morning poetry improvise, improvisation, improvise, improvise, morning walking. Rainy morning walking, improvise. Morning, early morning, walking, walking, early morning, morning, walking, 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 water, water, morning, water, morning, water, morning, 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 water, morning, morning,
Morten, Morten, Morten walking, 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 morning, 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 water, water, water. Water, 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 morning, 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 Morten, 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 morning, Morten, morning, morning, Morten, water, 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 morning, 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 water, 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 tree, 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 trees, trees, tree, tree, trees, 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 tree, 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 leaves, leave, leave, go, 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 walking, go, walking, go, go, walking, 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 morning, yellow, yellow leaves, trees, yellow trees, trees, green leaves, green leaves, green leaves, green leaves, boat floating, boat floating, boat floating, boat, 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 boat floating, boat, boat floating, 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 flying, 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 water, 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 romance, romance, love, water, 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 me, water, you, we, water, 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 us, watering, watering, furthering, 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 more, more, furthermore, more, and further, more and further, furthermore, more, more and further, floating, water, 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 floating, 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 more and water, water, more, ever more, water, more, floating, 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 walking, morning, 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 water, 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 morning, water, morning, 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 leaves, trees, tree, green, yellow, yellow, red, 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 d, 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 red, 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 orange, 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 red, blue, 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 red, orange, red, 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 leaves falling, falling apart, things fall apart, things, things falling apart, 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 falling, falling apart, falling apart, falls apart, part, apart from you and me, apart from us and us, evermore, a jungle, here, a jungle, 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 juggle me, a jungle, a jungle, jungle more, yellow, red, black, and blue. ...1536, halv slot. Herfra styrede skiftende lensmænd i mere end 100 år kongens gods og len. I 1536 blev bispen borg til halv slot, der 1630 år var kongeligt administrationscentrum for halv len, landets femte største len. Halv len gav betydelige indtægter gennem skatter, told, bøder og afgifter, som de endnu bevarede lenregnskaber fortæller om. Fæstebøndernes årlige afgift, landgilden, blev betalt i penge og naturalier som f.eks. korn, kød og smør. Lige uden for halv slot lå staldgården,
som rummede lader til afgiftskorn, stalle og smidje, en ladegør til drift af hal, slots landbrug lå længere væk, sikkert på stedet, hvor hal hovedgård ligger i dag. I 1664 overdrog kong Frederik den 3. hal slot og gods til brødrene de Lima, to hamburgske forretningsmænd, til delvis indfrielse af en kæmpe gæld, da Limaernes 41 år på hal er kendt fra forfatteren Sten Stilsen Blichers novelle Jøderne på hal 1828. Hej. Hej. The jungle. The jungle dream. Jungle. Juggle. Juggle the drum. Juggle the jungle. And a dream. Dream. Dreaming. Dreaming. Reason. Reason and dream. Reasonable dreaming. Dreaming reasonably. Not though water running yellow, red and green, water running a bridge, water running under a bridge, the bridge and water running and again water running water. Running the water. We are running the water. We are running along the water. We are running in the water. In the water. The water is running. The water. The water and the water. The water. The water and the water. The water is shining. The sun is shining. The water is waking up. Early morning walking. The water is waking. The water is awakening. Awakening the water. The water and the water. We are the water. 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 Water on a hill. Water in the valley. Water. Water you. Water me. Watering. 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 Trees. Trees and no more. Trees in the water. Growing in the water. Growing up from the water. The water. Under the water. Under the water. Mysterious things under the water. Walking under the water. And walking over the water. Walking on the water. Walking. Walking, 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 walking uphill, downhill, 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 the running water on the hill, the hillside, the hill, the hill, the hill and the mountain, the hill and the mountain is a hill, the hill in the mountain, the hill over the mountain, the hill, the hill, the hill, I hail, I hail, I inhale, I exhale, I exhale, exhale. A flower on a hill. A flower and a hill. A flower and a hill. Flowering you, I flower you. You flower, we fly, we fly, we fly, we fly again. We are flying. Again we are flying, flying from here, here we are flying, we are flying, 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 water and flying, water flying, water flying in the air over the hill, the mountain, the mountain, the mountain and a hill in the mountain in a hill and a hill in a mountain, the mountain. And
my mountain, your mountain. I am mountaining you. I mountain you. You mountain me. We are mountaining together. We are not together. We are a mountain. In the mountain, we are. We are. We have been. We are the mountain, the mountain, the mountain, the mountain. Blue, red and yellow, yellow, a yellow flower. A yellow flower, a yellow flower. We are walking, morning walking, water, water. Water, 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 water. Water and water, water. Water, water, water. Water, water, water you, water me. Walking early morning, poetry, improvise, improvise, improvise. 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 Morning. Good morning. Good morning. Good morning. We are not here. We are here, even though we are not. We are not. We are not. We are not. We are. We have been. We will be. We have been. We cannot be. We are here. We are. Das herregård. Nye tider ændrede hal fra et lukket befæstet slot til en herregård i et åbent barokanlæg. Generalmajor Gregers Dag 1658-1712 købte hal i 1703. Hal slot af enken de Lima drev slottet og flyttede hal mod nordvest. Det nye hal var en stor herregård i bindingsværk med hovedbygning, lader, stalle og brolagt gårdsplads. Das tid på hal blev kort. Han faldt i slaget ved Gadebusch i 1712. Herefter skiftede hal ejer 5 gange, inden herregårdens kendteste ejer, landsdommer Frederik Schinkel, 1719-1794, købte den i 1750. Intet er bevaret af deres herregård, men omfanget ses i de nyetablerede bygningsspor i herregårdens store, delvist bevarede barokke haveanlæg, med dets 4 terrasser ned mod Halsø og trapper af blandt andet gamle kirkekvader fra Hals slot udgør haveanlægget stadig parken ved Hals hovedgård.
Palestine. We want a free Palestine. Free Palestine. We want freedom for all Palestine human beings, wherever you are. We want freedom for you. We want equality. We want happiness. We want a freedom for Palestine. We want a free Palestine. We are against the apartheid state of Israel. We are against every apartheid state. We are against every kind of apartheid wherever it put out its ugly face. And the Israeli state is a state of apartheid. And we want to demolish the apartheid state. No one should be allowed to separate what belongs together. Try to ask yourself, what would have been South Africa today? Where would South Africa have been today with the attitude you now have for the conflict between Israel and Palestine? No one has the right to attack somebody else, regardless of circumstance. And no one should be allowed to tell somebody else who they are. Only yourself can tell you who you are. No one else. No structure, no force of power should invade and challenge your rights to decide who you are. So here it goes. Just because somebody else has done an act of violence, an act of cruelty, invaded your space, this does not entitle you to attack, destroy, and kill. Very often we have seen, as we are also seeing right now, then when somebody is attacked and they strike back, they are hitting at innocent people. They are not hitting at those who did attack them. They are attacking, they are killing, they are crushing, they are demoralizing people who have no guilt, who have no reason, whose guilt it was not, who did not attack you. Because you cannot strike back that precisely. And striking back is probably not a very good response. We believe, as they believed in Chiapas, and as they probably still believe in Chiapas, that it is not about conquering territory. It is not about getting state authority. It is not about overthrowing somebody else's power in order to take it to yourself. It is about a very simple thing, to being allowed to participate in this world equally with everybody else. And that's what they said back then in the 90s. We just want to be part of Mexico. We do not want to conquer the Mexican state. We just want to be here. We just want to be who we are. And guess what? This is maybe also what the Palestine people would like to achieve. So, to all of you who is just using any situation to air out the opinions you always have, uninformed, informed opinions,
about how world power should be run. Maybe you should think again. Maybe there's another answer. Maybe this is not about war. Maybe we should create a future without the idea of war, without the idea of power, but with the idea of human dignity, no matter who these humans are and no matter where they are located. Let's remember what they said in Germany and also in other places. No human can be illegal. Please, let us make sure, and let us make sure together, that there will be a free Palestine. ...1787, Schinkels herregård, vognporten med tårn, der blev til en markant hovedbygning. Landsdommer i Viborg, Frederik Schinkel, 1719-1794, ejede hal i 44 år, og satte som ingen anden sit præg på herregården. Hans ambitiøse, men uudførte planer for hal kommer til udtryk i den store og kompakte murstensbygning med tårn og symmetriske fløje. Schinkels bygning blev opført med vognport, vognremisse og sommerværelser nord for deres bygninger. Men den havde sådanne kvaliteter, at den følgende ejer, den detroniserede statsmand Ove Høgh Guldbør, 1731-1808, i 1800 kunne lade den indrette som herregårdens hovedbygning. Den står endnu med de oprindelige paneler, døre, stuklofter, kaminer med mere. Das gamle hovedbygning af bindingsværk blev nedrevet, formentlig ved samme lejlighed. Det gav plads til de to hvidkalkede pavilloner i parken. Schinkel var en hård og stridbar mand, der fik et eftermæle som den gamle Schinkel og bondeplageren. I dag huser Hal Hovedgård det danske forfatter og oversætter center. Når verden er ny igen. Den nye verden fremstår som den gamle verden. Den gamle verden er endnu ikke forsvundet. Solen skinner. Et blad. Bladet i den nye verden ligner bladene i den gamle verden. Bladene er faldet af. De ligger i græsset og konkurrerer om, hvilken farve, der er smukkest. Det er de gamle blade. De gamle blade tror på konkurrencen. De tror, at det er et spørgsmål om brunt, gult eller grønt. Det er det ikke. Der er slet ikke noget spørgsmål at stille. I dybet under Hals sø findes der svar, vi helst ikke ønsker at høre. Den blanke overflade. Solen driller vandet, når den spejler sig
i den blanke overflade. Der er lidt vind over halv sø, som får overfladen til at virke lidt mindre blank. Som om der er et brud i fladen, som om der er et knæk i spejlet. I denne lille sprække kan vi se ned i dybet under overfladen hen over halv sø. Vi tror, det vidner om stor visdom. Men når spejlet knækker, er det en tilfældighed. Det er fordi, der er et menneske, der troede, at det var en åben dør eller et vindue at kigge ud af, men det var et spejl. Er der nogen, der nogensinde har gået hele vejen rundt om halv sø og set spejlet fra bagsiden? Er det spejlets bagside, man ser på den anden side af halv sø? Eller er det halv sø spejlvendt fra den anden side, fra den modsatte side? Fra den her side ser jeg også tingene spejlvendt. Vi ser alting spejlvendt. Vi ser alting forvrænget, som om det var noget andet, som om det var den anden, som om det var os. Hvad må de nye blade bringer? Bringer de nye farver, som vi så vil konkurrere om, eller bringer de nye måder at se farverne på, eller er farverne slet ikke vigtige for de nye blade? Det er vigtigt at vende et blad og kigge på den anden side. Hvad er der på den anden side af bladet? Det ene blad kan vel være lige så godt som det andet. Det ene blad kan være lige så godt som noget andet. Noget andet og de andre blade, vores blade, de andres blade og skovbunden rundt om halv sø, de gamle træer, der ligger i vandet og rådner og bidrager mere til helheden, end vi egentlig skulle tro. Men vi tror ikke på særlig meget. Vi tror slet ingenting. Jorden under fødderne er fast forankret i jorden under fødderne. Vi er jorden. Her er mere jord. Bladene og jorden indgår en kontrakt om at blive det samme. Blive til noget andet for mulde. Jorden for mulde og bladene for mulde. Og jorden bliver bare jord. Mere jord. Større jord og mødre jord. Jorden er en mor. Bladene i vandet rådner ikke. Det er kun træerne, der rådner. Træerne er for store og voldsomme for vandet. Men bladene passer godt til vandet. Vandet glider på hver sin side af bladene og gør dem våde. Lidt senere rejser grenene sig op fra vandet, og bladene tørrer igen. Denne gentagelse fortsætter og fortsætter fra dag til dag, og træet rådner. Det er først barken, det går ud over. Barken på træet. Og træet under barken. Barken. Barken er hård. Nogle gange er den fin og glat og grøn. Andre gange er den kroget og sprækket. Og der presser sig
vidnesbyrd fra hine tider ud gennem disse sprækker i barken. Og en gul plet på barken betyder ikke noget. Den er ikke en del af verdens gang. Den er bare en død plet, som nogen har efterladt her, fordi de ønskede at komme tilbage hertil ved lejlighed, men aldrig nåede så langt. En gren og en forgrening. Hvorfor hedder det en forgrening? En gren er vel en gren? Den ene gren kan være lige så god som den anden gren. Forgrening. Vi forgrener os, og nu kommer vi til en forgrening. Og vi går videre gennem gamle hal. Vandet stiger os over hovedet, og vi dykker ned i Halsø. Nede i Halsø ser vi ikke noget. Vi bevæger os dybere ned i Halsø, i et mysterium, vi godt ved er der, men vi ved ikke, hvad vi skal gøre ved det. Det ene mysterium er bedre end det andet, eller det er ikke bedre end det andet. Det ene mysterium er lige så godt som det andet. Vi træder på jorden. Jorden er dækket af hasselnødder. Hasselnødderne er faldet af træet. Det er også en rytme i verden, som er til at forstå. Bladene og hasselnødderne ligger ved siden af hinanden. Bladene og hasselnødderne, de brune nødder og de grønne blade. De grønne blade. Et birketræ i Halsø. Et birketræ er ved at falde ned i vandet i Halsø for at blive i ét med vandet. Bliv til mere end vandet. Det koster ikke noget at falde ned i Halsø. Solen skinner på Halsø. Den spejler sig i den blanke overflade. Der er en let bølge hen over Halsø. En ujævnhed i spejlet, som forvrænger mit ansigt. Jeg tænker på, hvor bølgen mon kommer fra. Den kommer fra den anden side af Halsø. Den anden side, hvor ingen nogensinde har været. Fordi der er alt for langt. Der er alt for langt over på den anden side af Halsø. Der er alt for langt over på bagsiden af Halsø, på bagsiden af spejlet. Der, hvor vi kunne genspejle os selv som den samme eller en anden. Vi ved det ikke. Vi har aldrig været over på den anden side af Halsø. Hals slot troner i baggrunden. En cirkelrund koloss, hvor vi skuer ud over Halsø og det blanke spejl. Den blanke overflade, en hinde, som adskiller os fra det, som foregår nede under Halsø, nede i Halsø. Halsslot holder vågent øje med det blanke spejl. Halsslot ser alt. Halsslot, Halsslot, Halsslot ligger her og troner majestætisk. Halsslot. Hvem bor inde på Halsslot? Bor der nogen på Halsslot? Halsslot er tomt. Det er en rungende bygning, som larmer og trummer
I hviler rundt i mit hoved. Solen lægger afdæmpet sin atmosfære, sin rytme ned over halv slot, der majestætisk fortryller et hvert menneske. Vi går over Vindebroen. Den er åben, og vi bliver budt velkommen i halv slot. Halv slot er en velkomst. Halv slot velkommer os. Vi går mod stenene på vejen til halv slot. Vi er næsten indenfor på halv slot, der majestætisk troner her ved Halsø. Hvem bor på halv slot? Det gør kong Hal. Kong Hal troner majestætisk ved Halsø. Kong Hal og dronning Hel regerer over hallerne ved Halsø. Hej, morgen. Udsigt over Halsø. Her er foregået et eller andet gennem tiderne. Gennem tiderne er der foregået et eller andet. Vinden blæser. Vi står her på toppen af Hals Slot og troner majestætisk ud over Halsø. Til den ene side og til den anden side og spejler os i det blanke spejl, der ligger som en hinde over Halsø. Halsø. Vi står helt stille. Den romantiske have. Mennesket og den vilde, men tæmmede natur. I 1800-tallets romantiske idéer, 1800-tallets romantiske idéer satte også deres spor på Hal Hovedgård. Øst for parken på Hal findes den romantiske have. Herregårdens oprindelige barokke haveanlæg fra 1700-tallet var anlagt efter fransk forbillede med en i øjnefaldende symmetri omkring en lang midterakse, snorlige stier, skarpskårne terrasser og lindeallé langs søbredden. Sådan ses det endnu i parken på Hal. Ideen om den romantiske have kommer fra England. Med sine snoede stier og beplantning af bøgetræer ligner den romantiske have vild natur, men den er alligevel tilrettelagt, så man kan komme tørskoet rundt og i hvert sving på stien få et nyt kig op på marken til ruinen af Valdemars Skanse og Gravholden, Guldbærs Høj eller ud mod søen. Havens oprindelse er udokumenteret, men det skønnes, at den er anlagt i begyndelsen af 1800-tallet. Vandet løber.
Vandet løber, det løber. Vandet løber, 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 det løber nedad. Vandet løber nedad. Vandet. Vandet løber nedad, og det løber. Sprøjter, gruser, det løber. De væltede træer i vandet. Vandet løber. Vandet løber, vandet løber, vandet løber. Det larmer, det løber, det bruser, det larmer. Og en opstemmet sø. Træerne i vandet, der rådner, og vandet, der løber, og vandet, der bare står stille. Vandet løber. En opstemt sø. Opstemmet sø, og vandet står stille. Et blankt spejl. Regndråber, der lægger sig blidt på spejlet. Flader ud, folder ud, som blade i sol. Vandet er også en slags blad. Det er bare et meget stort blad. Det store blad lægger sig fladt, folder sig ud. Gamle træers grene fordobler vandet, og vandet omfavner de grønne blade og de gamle stammer i forrødnelse. Skoven, bladene, træerne, grenene, skoven og vandet, der løber. En sti i skoven og en lysning i det fjerne. Der dukker noget op. Der dukker noget op, som er forsvundet for længe siden. Et siv. Et siv i vandet og mos på bakken. Mosset på bakken og sivet i vandet. En lysning i skoven. Vi trænger dybere ind i skoven. Vandet snæver ind og forsvinder. Dybere ind i skoven. Lysninger ind imellem i det fjerne. Eller aldrig nogensinde. Et træ, der vokser skævt på bakken. En skæv bakke. En fugl. Bladene ler. Bladene ler. Det er de gule blade, der ler højst. Og de grønne tier stille lidt endnu. Til det en dag bliver deres tur til at falde af grenene. Og kvidre som en anden fugl i træet. Det er de lette tråd. I skovbunden, der gør sig mest bemærket, det er ikke den stormfulde vinter. Den stormfulde vinter er udeblevet til fordel for vårens og efterårets komme i genforening, som en transformeret årstid af årstider, og rødderne af træ på toppen af en bakke. Den organiske helhed, det vokser nu ud i luften og svæver hen over bakken med sine rødder, der drysser lidt jord ned i hovederne på dem, der bevæger sig under træet og dets rødder. Vandet kommer tilbage og åbner sig, sådan at verden kan blive lukket ind. Der er en rislen forude. Vi nærmer os en opstemt sø. En opstemt sø. En opstemt sø. Og rødderne fra træerne ved vandets sider. Og de gamle træer nede i vandet, som langsomt omformes til noget nyt. Til noget andet.
Her har vi været før. Her vil vi aldrig gå igen. En rod slår sig fast, og lidt mos vokser frem, der hvor rødderne skyder ryg. De skyder ryg, og vandet larmer, mens det løber. Når det løber nedad, larmer vandet mere, end det ellers gør. Vandet gør stas af sig selv. Det hisser sig op og bliver voldsomt, og tryller med sine forskellige krumspring ned ad bakken. Ned ad stenene larmer det voldsomt og vildt. Kan I høre det? Kan I mærke, hvordan I bliver væltet over ende af vandet, og dets lyde, og dets brusen, og dets skum? Og her er vi så nået til Niels Bugges kro ved Hærvej. De grønne skodder for vinduet. Kaffe og te med håndlavede små gange fire. ...1906. Krabbeshal. Omfattende udgravninger og restaureringer afdækker ruiner af Bispeborgen. Tårnet på Hald Slot stod færdigrestaureret i 1906, forud var gået en årrække med arkeologiske undersøgelser og restaurering af tårnet. Arbejdet blev iværksat af tidligere herrefoged og ejer af Hald Hovedgård, Christoffer Krabbe, 1833-1913. Krabbes undersøgelser begyndte i 1889, da det 8 meter høje tårn blev frilagt. Kort herefter begyndte restaureringen. Tårnet blev opmuret med nogle skifter hvert år. Arkitekten Martin Nyrup fulgte arbejdet med tårnet, som til slut fik tilføjet en tredje etage med et kegleformet tag. Den ekstra etage blev indrettet til lysthus for ejerne. Etagen fik kort levetid. Den nåede at huse en landarbejderfamilie og en restaurant, inden den var så faldefærdig, at ejeren i samråd med Nationalmuseet i 1930 besluttede at rive den ned. De øvrige ruiner på Hald Slot blev for størstedelens vedkommende også frilagt af Krabbe i årene omkring 1900. Ruinerne er senere løbende blevet restaureret, senest i 2022. Halvsø og solen skinner. Solen skinner over Halvsø, og Halvsø ligger som et blankt spejl under solen over Halvsø. Skinner. En græsbille farer gennem græsset.
løber på kryds og tværs, de små biler. Hypnotiseret af en fremmed kraft. Solen skinner over Halsø. Solen skinner over Halsø, når græsbilen ændrer retning. Skinner solen stadigvæk over Halsø. En græsbil kan vel være lige så god som den anden. Når solen bryder igennem skyerne over Halsø, skinner solen langt ned over Halsø. Spejler sig i spejlet, der danner Halsø. Og laver interferens mellem ovenfor og nedenfor, mellem den anden og den ene, den anden og de andre og os. Græsbilen er på vej ned ad bakken. Bladene falder langs Halsø. Bladene falder, og de falder. Bladene, de gule, og de brune, og de grønne, sidder stadigvæk fast. De falder også en dag. En gul plet. Den viser vej. Den gule plet viser vej. Den viser vej, der hvor vi skal hen. Den gule plet viser vej. Den viser vejen. Den viser vejen. Den viser vej. Mellem træerne. Vi træder mellem træerne og kigger på en lille soldat, der står og vinker ved nedgangen til Halsø. Et skvulp her og der. Der er et uhyre nede i Halsø. Det dominerer historien over Halsø. Vi går langs Halsø, det ene uhyre, det andet uhyre, kæmper om magten om Halsø. Træerne og vandet, træerne og vandet, og stien og Halsslot og Valdemar Atterdag. Rødtrøklen hænger og vinker i vinden. Vand og kilder langs Halsø. Vi har ikke længere noget sted at gå hen. Der hvor vi går hen er ikke noget sted. Vi går igennem skov og krat. Vi ser op på solen og er lidt misundelig over dens position. Den er måske også misundelig for nogen. Den er måske ked af, at den skal stå hver dag. Løbe en bestemt rute og skinne ned på alle de andre. Den skinner, som om den smiler, men måske er den sur og ked. Måske er den bedrøvet. Måske er solens stråler, tårer, der falder ind fra himlen. En blomst, en rose i skov. Det er fordi, vi går igennem den romantiske have. En enkelt lille rose har fået lov til at vokse sig frem i den romantiske have. Mosen ler, mens vi passerer forbi. Dette mos har nok oplevet det, der vil gennem tiden. Det har vokset der på jorden i træet og kigget på alle de smukke par og yndige piger og drenge, der er gået igennem romantiske have, med håb om, at der var noget, der smittede af på dem. Men de gik her forgæves, de gik hjem igen, og var lige så ulykkelige, som da de ankom.
Hvem tror egentlig stadigvæk på det romantiske? Det er der vel ikke nogen, der gør. Kynismen har indfundet sig. Hun ringer til ham og spørger om 2.000 rand. Ikke fordi hun har brug for det som en test på hans loyalitet, på hans kærlighed, på hans indgivenhed. Hvis han sender 2.000 rand, det er hun lykkelig. Så tager hun det som bevis på stor kærlighed. Men det er bare en transaktion. Den ene transaktion kan vel være lige så god som den anden. Den ene kvinde kan være lige så god som den anden. Der er ikke nogen forskel. 2.000 rand, 2.000 rand. Hverken mere eller mindre. Grænne i birkegren midt i nogle andre træer, der laver den der. Den er farlig vild. Nogle gamle, kloge træer. Vandet på Halvsø nærmer sig hastigt og får den til at gå i forrødnelse. En gul plet, der viser vej. Jeg har heller ikke flere kræfter tilbage. De kræfter, jeg har, bruger jeg til at komme en lille smule videre. Jeg når ikke særlig langt. Hvorfor sidder der en fugl og hænger der? Jeg ved det ikke. Den hænger, og den er død. Den er kvalt af det røde bånd. Nu er en postgang for sent. Der er en postgang rundt om Halvsø. Halvsø har sine egne regler og ritualer. Den er syg i en bakke. Den er ikke en bakke. Vi nærmer os hastigt Halvslot. Hans slot ligger på spidsen, ligger på midten, ligger i midten af hans kroner majestæt. Så op rundt om Hans slot. Jeg har alle kvinde i bragkamp. For at videre og beskytte sig mod indtrængende kriger over fra øst og alle vejen. Yderst på spidsen kan det stå og kunne være i fred. Ligesom jeg forskanser mig i smedehus for at være i fred. Smedehuset er også en bastion. Håndværkerens tilfredsstillende nat. Efter en lang dags arbejde på en halv slot. På halv hovedgård. Håndværkeren på halv hovedgård. Der boede i smedehuset og fyrede op. Igennem mange drøje vintermåneder. Og kulden stod for døren, og blæsten slog ham i hovedet. Halvslot.
Hvem har regeret Hals Slot? Hvorfor skiftede det ejer så mange gange? Hals Slot. Vi er nu indenfor på Hals Slot og opdager de forskellige tider, de forskellige vinde, der har blæst omkring Hals Slot. Træværket øverst op er fra 2022. Træværket med skodder i mellem, så der kan skydes ud fra nye indtrængende bæster, som skulle komme her og ødelægge fryd og gang. Vi er indenfor i Hals Slot, i tårnet på Hals Slot. Du har lyttet til Fremmedhed og Bekendtskab. Vi findes også på thewhiteafrican.blogspot.com, og du kan gå i vores fodspor ved at betræde in my footstep wordpress.com.